Hej, mit navn er Rasmus. Her hos Soundstore Excel har vi fyldt hele vores store varelager op. Mangler du stadig at købe julegaver? Hop ind på soundstoreexcel.com og find dine julegaver. Vi har dag til dag levering, og du kan bytte dine julegaver helt frem til marts. Rigtig glædelig jul.